Det er nemt og enkelt at installere de medfølgende ventilatorer til ColtiKit. Du åbner æsken med Arctic-ventilatoren. Og inde i æsken, der har du et lille støvfilter og en lille monteringsguide på dansk og på engelsk. Og så har du nogle små medfølgende nanopuder og en pose skruer. Start med at montere støvfilteret med de medfølgende nanopuder. Du sætter bare i det hver hjørne. Så sætter vi støvfilteret fast. Trykker godt til i hjørnerne her, så vi er sikre på, at det klæber. Og husk, at støvfilteret det skal sidde på den side, hvor logoet det er sort, og der er et CE-mærke. Det vil sige, ikke den side her, det er den side, vi monterer mod fladen. Den her side, det er den side, der blæser mod planterne. Så på siden med det hvide logo, der tager vi de medfølgende sorte skruer, der ligger inde i ventilatoren. Og de skal lige skrues fast her i. Du behøver ikke en skruetrækker til det, du kan sådan set bare gøre det med fingrene, bare lige de får fat. Altså du skal sikre, at du kan hive i dem, uden at de ryger ud. Grunden til, at vi bruger de medfølgende skruer til at gøre det her, det er for at skabe en afstand fra ventilatoren og hen til fladen, de monteres på, så der er noget luft her bagved. Fordi hvis ventilatoren den monteres helt på fladen, uden at der er en luft her mellem ventilatoren og fladen, den monteres på, så er den ikke særlig effektiv. Der skal være minimum 5 mm fra fladen, du monterer den på, til selve ventilatorens bagende her. Så på den måde her, der sikrer vi, at der kommer noget luft bag ventilatoren, og så er det en nem og sikker måde at montere dem på. Så bruger du de medfølgende puder og sætter fast på hovederne af skruerne. Og altid med nanopuder, så lad være med at røre ret meget ved det selvklæbende, fordi at så mister det sin effekt. Sådan der. Så er den klar til at montere. Og det vi så gør nu, det er, at vi fjerner papiret her, som da vi monterede støvfilteret. Og så kan den monteres over planten. Som her. Eller ved siden af planterne. Og blæse direkte ind på planterne, hvis man ønsker det. Når det er muligt, så er det altid den nemmeste løsning at montere over planterne, så du er sikker på, at der kommer luft ud til dem. Men det er da klart, at hvis de sætter op, det er nemmere, at de sidder på den side her, altså vertikalt, så er det ikke noget problem at gøre det. Hvis du vil have en lidt mere avanceret løsning, hvor du er 100% sikker på, at der ikke er noget støj, så skal du gøre, som jeg har gjort med de her ventilatorer, hvor jeg har installeret øksen, og det kan også bare være skruer. Og så bruger jeg simpelthen elastikker eller gummibånd til at hænge ventilatoren i, og det sikrer, at der ikke er noget som helst vibration. Men altså, jeg har testet en del, og jeg vil så sige, at nanopuderne, hvis man kan få dem til at sidde ordentligt fast, så er det også en god og stabil løsning. Det her, det er lige niveauet over for nørderi af hensyn til at undgå vibration, når de hænger i de her elastikker. Det er muligt at købe ekstra ventilatorer som tilbehør til ColtiKit, og så kan du serieforbinde dem via splitterkablet, der er på ventilatoren. Det er simpelthen så smart lavet med de her Arctic PST-ventilatorer, det er, at de har et splitterkabel indbygget, så man kan serieforbinde ud i det uendelige. Så du kan i realiteten tilslutte lige så mange ventilatorer, du har lyst til, alt efter hvor meget luft du vil give dine planter, eller hvor stort et setup du bygger. Vi anbefaler, hvis du kører 3 eller 4 LED-paneler, så skal du i hvert fald have minimum 2-4 ventilatorer, alt efter hvordan du bygger dit setup. Jeg kører som regel til 3 LED-paneler, der kører jeg 2 ventilatorer og 3 ventilatorer, hvis jeg har 4 LED-paneler tilsluttet til den samme controller. Men det er simpelthen så nemt, at man bare tilslutter han- og hundstikket her,
og så vil de simpelthen køre i serieforbindelse. Og hvis du har brug for at trække kabler over længere afstande fra controlleren eller mellem ventilatorerne, så tilbyder vi også et forlængerkabel på 120 cm til de her PWM-stik med han og hun stik indbygget, du kan købe.